hedder Julie. Og jeg hedder Freja, og vi kommer fra Vejen Gymnasie og Erhvervsskoler, og tilsammen så udgør vi teamet Refashion. Vestlige er modsten står for ca. 8-10% af den samlede CO2-udledning, og det er mere end fly og skibsfart til sammen. Så hvis vi reducerer den her mængde af produktion af tøj, så vil det også være med til at reducere den generelle udledning af CO2. Globalt bliver der produceret over 100 millioner tons tøj om året, og vi er rigtig dårlige til at genbruge det. I gennemsnit bruger vi et stykke tøj 7-10 gange, før vi bare smider det ud. Men det har vi en løsning på. Vi laver en workshop, hvor unge mennesker på skolen kan komme med sit gamle tøj, der enten ikke er på mode mere, eller tøj, som der skal fikses. Og vi kommer til at hjælpe dig med at upcycle og fikse dit tøj, og vi tilbyder alle de ressourcer, man skal bruge til det. F.eks. symaskine, overlokker og de resterende redskaber. Og så vores viden om at kunne sy, og så guider vi dig igennem det hele. Udover at give tøjet nyt liv, så skaber vi også et socialt fællesskab, der med de samarbejde gør en forskel for vores egen vaner, men også for klimaaftrykket. Og dermed skaber vi værdi ved at bryde unges vaner i forhold til køb- og væk-kulturen, og dermed reducerer vi klimaaftrykket og formindsker vores køb- og væk-kultur, som mange unge har. For at komme ud til så mange som muligt, vil vi bruge sociale medier som Facebook, TikTok og Instagram til at reklamere med Refashion. Samtidig har vi mulighed for at hænge plakater op på skolen, hvor det også kommer til at foregå. Vi vil også indgå i et samarbejde med skolens SoMe og bruge kanaler der også. Her er et eksempel på, hvordan en af de her posts kunne se ud. Ja, og her har vi vores samarbejdspartner, og vi vil sige tak for at gøre det muligt med vores projekt, og tak for de 20.000 kroner, vi har fået til at støtte vores projekt.